syn. At jeg ikke kan have det sjov, for jeg er så krist. Drikker kun det kaffe, lav. Jeg hælder kun det hånden. Jeg simper som en bagler. Kører kun i biler, der ligner en rapport. Så mange flæsker tæt, at vi bruger dem som vores dørstopper. Tror du ikke kommer, så kan du bare spørge Jakke. Min krop, den er ligesom en violer. For det kører på nogle meget dyre dråber. Nu er jeg lidt væk til træet, mig ned og af det shit. To gode flasker blandet til noget sexiness. Til mig som en ting, der drikker drink. Det er en kund fra min egen kop, for jeg ved det, hvor der er et vin. Lad mig selv gå klar med, hvad det hele er jagt i. Hele kroppen, den er fyldt med, hvad det jagt i. Ja, den er fyldt med, hvad det jagt i. Martin eller Morten Johansen eller noget af den stil, han egentlig hed. Er nogen, der ved at gætte, hvem det er? Ja!